Cameron Huxleys TV-show. Det her, det er nyhedssektionen. Jeg har fået en helt udulig praktikant. Det hele i dag, det kommer til at handle om figurerne i Just Don't Give Up. Hvilke passer til hvad? Hvad er betydningen af dem her? Og hvad er skabelsen? Det er altså ham her er stadigvæk i langsmænden. Det får vi fra mig eller os i fællesskab. Så, hvad vi kommer til at se i dag, det er... Han hedder... Bøstroganov, tror jeg, han er her. Og så mig. Så Donkey ham selv, det fede svin. Og så Michael Ørnqvist, den store sanger fra København af. Til opgave af licensbetaling til i det her. Kostym, ikke prøve os! Er det forstået? Så, du skal først gøre noget, der siger til. Og jeg siger til, sig velkommen til, så entusiastisk du kan. Velkommen til. Mere. Velkommen til. Velkommen til. Velkommen til. Så skal du sige det i kor. Velkommen til. Fantastisk. Nu begynder du allerede her. Lad os gå i gang. Og så nu handler det om, at du får din store debut. Lige derinde, der står alle sammen og venter på dig. Så, du får her med mikrofonen. Vær så god. Tak. Og så går ind og knipper naboens datter. Jamen... Ja. Ja. Jamen, jamen velkommen til det her endnu en gang til Amin Huxleys nyhedsbureau. Jeg er i dag i anledning af hans første afsnit. Kom ud og besøg George Donnelly-familien. Så skal man se. Kom. Goddag, hvad hilset? Hvad hilset? Vi er fra Amon Huxleys nyhedsbureau. Nå, er det jeg? Ja, vi er blevet inviteret ud for at snakke en lille snak omkring hele familien. Ja, jamen, det er klart, ja. Hvor er Amon gået hen? Jeg synes, at han var hos jer. Ja, men han smuttede. Så han er... Det er typisk ham, man kan aldrig regne med ham. Du ser det mindste meget normalt ud. Ja. Kom indenfor. Kom indenfor. Jo, tak. Ja, ja. Så... whisky? Ah, jeg er ikke lige tillid til at drikke foran kamera, så det er under visse restriktioner. Det er vist det, hvad du helt selv. Nej. Giver kameramanden at lukke døren, eller skal jeg? Ja, det er godt. Umærket. Godt. Jamen, kan du vise os rundt, hvordan det hele fungerer med George Donkey og... Ja, Polizier? Jamen, altså, der er ikke... Det hele det foregår på et lovbudgetsniveau. Simpelthen 0 kroner simpelthen til hver eneste. Bortset lige fra de fire rige og sådan noget der. Der har været en film i gang her sammen med Horizon Pictures og sådan noget der. Så vi samarbejder ligesom med nogle andre også. Så det er en gang imellem en slags samarbejde mellem filmselskaber og sådan noget der? Ja, det er det. Det er meget mindre filmselskaber og sådan noget der. Ja. Og vi prøver ligesom at komme i kontakt med de lidt større, så Centropa og Nordisk Film og,
og alle dem der. Ja. Ikke? Ja. Ja. Men for eksempel, bare som sådan en kulisse her, det her uge, det er der, hvor de fire riger, de altid plejer at se. Snickers, han plejer at se til den mest til venstre, så kommer Flamingo Flemming, så kommer jeg, og så kommer slagteren. Og hvad det her, jeg skal nok lige prøve at se, om jeg lige kan få fat på, hvad det hedder, Dimitri en gang, sådan ja. At han lige kan vise sådan en lidt ordentligt rundt og sådan noget der, fordi jeg har faktisk lidt travlt, jeg skal ud og have en aftale med nogle andre, så ja. At sige. Jamen, hvor finder vi Dimitri henne? Jamen, hvad det hedder, jeg skal nok lige finde ham. Jeg tror, at han lige har været i bag og sådan noget der. Men bare rolig, han er ikke lunset. Men super. Jamen, I kan bare lige gå udenfor lidt, og så bare lige sondere det lidt og sådan noget der. Så det gør vi. Så kommer jeg lige hurtigt tilbage igen. Jamen, lad os se på særne. Det er jo så den anerkendte... Det er et anerkendt bord, hvor de har spist på surstrømning, og det er meget skuffende episode fra sidste gang med, hvis noget med noget taberne og hår og sådan noget. Det var ikke, hvis det er så skide godt. Vi prøver at fortsætte indad. Kom. Lad os se en gang. Det er et meget, meget, ikke ret stort hus, Josh Duncan, som de lever i. I tager betragtning af, hvor mange personer det nu er, af mange karakterer. Hvad kan man sige? Oh! Good day to you, sir! Well, hello there! Well, did you know that I couldn't speak Danish? Oh, well, fuck that. Well, I've just had the indication that you just only spoke Russian and, English. For you, you're... when you recruit people. I'm global, my friend. I'm global. I need to make sure that the communism survives throughout the world. And you look like a fine specimen. Yes. Yeah, but har vi aftalt det her, eller hvad? Jeg synes ikke rigtig Huxley, han sagde noget om... What was that? Yeah, nothing. Just spoke about my producer, my supervisor. What's your eye color? Blue. It should have been red, my friend. It should have been red. You know that all those liberal pieces of shit are using the blue color. But you know the blue eye color blue, eh? Many ladies like that. Yeah. Mine is green. Yeah. But that is because I'm not full Russian. But you have a blue jacket on. Oh, uniform, as I should say. It's not blue. You must be colorblind. It's yellow. I see that yellow there. But yeah. Could you tell us more about the Justunky mansion, as I should pronounce it? He promotes me and he welcomes with his home for my campaign. I need to take over the world, as you see. I've learned a little bit Danish, but doesn't it mean red? Yeah, but it's not... You're on the right path, my friend. But You are on the right path. I'm the right... Just like every single Danish people. You know that the Danish flag is red background with a cross? So basically, why you're here is that you're trying to make... Denmark more communism, as a, you know, more red. Like, absolutely, they are up to. They have high standards for welfare, like we have in Stalin's and Putin's time. You see, we are all in for the people. The people, like you're all like equal, you know. Yes, yeah. Of course. We want to integrate a system that helps people to survive the best way we can. And that is through socialism. The weak gets from the strong. You understand? Yeah, yeah, I fully understand. All right. What are your opinion about the democracy? Like we have in Denmark right now. Democracy is a fine thing. Absolutely fine. So, can you tell us more about the places in this fine mansion? Yeah. Or should I say, is this mansion built by Russians? It ain't built by Russians, it's built by Germans. Those fucking Nazi scums. Right here, we have a whole lot of pictures from the age of 0 to 18 from Donkey himself.
That is when he was a little baby. Where he came right out of his babushka. Babushka? Yeah, his mother. Here we have from 1 year old and yada yada yada. So he turned out to be a nice young man. Of course. Not handsome. He was ugly from the birth. But that is okay. Most people look like aliens when they come out of the babushka, as you pronounce it. Is it because you have that experience, my friend? Maybe. Okay, okay. Well, you know what? I have a country to try to win over the cause with. So, Donkey is away, and I can just show you around all these kind of stuff, because I really don't want to, but I'm saying it in a nice way anyway. So try to join the cause. Try to wear a red t-shirt next time instead of that blue shit. Yeah. I can see small red patterns, but the blue outshines the red. Yeah. You have to be in it to win it. Like the Americans. Yeah, the Americans, yeah. Yeah. Okay. So, you just stand over there or go outside of this establishment or anything else. Yeah. Yeah. Should we just look away or? No. You totally misunderstand. I don't want you here, okay? Thank you for your time, Mr. Raskolov. You're welcome. And, what should I say? Good luck with your recruiting. Thank you very much. And good luck being a good journalist. You suck at it. Thank you. Han var nok godt meget, meget personlig herre. Hvilket vil sige meget, meget kommunistisk rødanlagt. Prøv at fortsætte ind i huset. Jeg tror, at den her gang, der ikke lige alle de her meget, meget atypiske mennesker. Hvad skal have om, hvad skal meget for... ikke for noget, men ligesom min egen chef, som Huxley. Han er lidt psyko. Jeg tror faktisk, at han blev indlagt ved Nugget for mange år siden, men rygterne siger, at han faktisk slap ud af hospitalet, da der var... ja. Og så prøver han at lave sådan et show for ligesom at vide... Kom ind her. Det er som musiker. En dildo på væggen. Det er den kære Michael Ørnsvist fra København af. Vi sprog ham. Åh, hvad så det? Goddag. Hej. Goddag. Hej. Praktikanten. Hej. Praktikanten. Ja, jeg har ikke rigtig en anden navn endnu. Hvorfor nu? Jeg har ikke rigtig en anden navn lige nu. Jamen, det kommer sgu nok, du. Ja. Det kommer sgu nok, ja. Hvad er det, du gang i her, skal man sige? Jamen, siger jeg lige sådan en... Skal man snakke ind i den her og sådan noget, eller hvad? Jeg kommer lidt fra det fattige kvarter, så jeg kender ikke til alt det der moderne udstyr, du ved. Nå, men det er en mikrofon. Det er bare en form for mikrofon. Nå, det er det. Du kan godt synge ind, hvis du lyder til det. Hun hed Gong Yu Sok, og på profilen stod Sok Bek Kok. Er det... lyder det ordentligt? Det er jo i kameramanden der. Lyder godt? Ja, det er okay, fedt. Kan vi eventuelt få et nummer fra dem? Bare sådan lidt sådan en nummer, skal jeg sige. Altså, har du ikke hørt nogen af mine sange eller sådan noget? Jo, men i sidste kunde, du kunne have lavet 2 sange. Måske 3. Nej. I al hemmelighed har jeg sgu lavet et helt album, du. Fordi, siger du, jeg har faktisk inde i ret så travlt, som I kan se der, så bor jeg jo sådan... jeg har jo lige sådan et par instrumenter der, som jeg så aktivt prøver på at bruge en gang der, ja. Og så har jeg jo selvfølgelig lige min mikrofon. Ledningen gik godt nok ud, men det er sgu da egentlig lige meget, ikke? Altså. Så længe folk de kan høre dig af din musik... Så er det lige meget. Jamen, hvad er budskabet i din sang? Nu fik vi vide dit debutnummer, som var nævnt det her meget... Heavy metal. Jeg hører nogle rygter om, at selv at du mistede din stemme i 2 år, før du kom frem hjem. Er det rigtigt? Ja, det er helt korrekt. Jeg begyndte jo rent faktisk at prøve at finde den helt store gejst, for eksempel med... efter det der 2 år der prøvede jeg jo så med singlen Symfoni der i går.
Og så prøvede jeg så med, hvad det nu den hedder, ja, Tirsdag det er væk. Tirsdag er væk? Ja, Tirsdag er væk. Sammen med min kæreste Katrine, du. Er det en, der er til stede i dag, vi kan måske kan få se, eller? Nej, jeg tror ikke, det er en god idé, fordi ser du, hun er lidt på det røde der, du ved, ikke? På det røde? Ja, hun er på det røde. Så hun har lidt mens, skal vi sige. Hvad er det? Hvad er mens? Ja, det er en forkortelse med menstruation. Jeg troede, det var sådan noget som fra Christiania. Hvorfor griner du? Det er ikke, at journalister skal grine. Lad os sige... Min tidsgår i den her åben og alt muligt. Hvad er det for nogen? Vil jeg sige det på en måde? Den stemme, du havde før, du lavede sangen Heavy Metal, var den anderledes? Eller den er nu? Eller er den her, som du har nu? Fordi rygten siger den anden. Og hvad for noget? Ja, rygten siger, at du havde en helt anden stemme, end den her københavniske atypiske stemme. Er det rigtigt? Det var fordi, at Donkey, han lavede stemme til den. Det var fordi, at jeg har jo sådan lidt en meget blød stemme, ikke? Ikke også? Okay. Ja, ja. Det er jo, det håber jeg, at du kan høre, ikke også? Kan jeg ikke? Kan da høre den her meget, meget københavnske slap-af-stemme, sådan der kommer fra Christiania af. Måske godt kunne finde ud af at ryge måske en fed sammen. Altså, hvad siger du? Gør du grin med min dialekt, du? Jeg tænkte måske, hvis hun kunne engang få en fed sammen på et tidspunkt. Hvad siger du? Ikke lige nu. Måske senere? Meget senere, så bliver det måske om et par uger, jeg ved det ikke. Mm. Ja, jeg har faktisk ikke nogen trommesæt, så jeg prøver at finde nogle trommetracks ind på nettet, og så prøver jeg ligesom på at spille min guitar på og bas på behøveste vis til de her trommetracks her, ikke? Ja. Det lyder meget spændende. Har du sådan ambition om at skabe et større band på et tidspunkt og få et større publikum på, som andre store bands rundt omkring i verden? Altså, jeg kender jo ikke til de hele store bands, måske lidt Metallica, og jeg kender også The Teflons og sådan nogle der. Så altså, det er jo, jeg ved det nu ikke, altså måske bare sådan et one-man-band eller sådan noget der. Så du faktisk kontrollerer alt din musik selv, handmade, så at sige? Absolut, absolut, min dreng. Absolut. Og nu hvor Kim Larsen, hvor kære mand, har jo død jo, ikke? Og jeg kan jo ligesom ikke fylde hans sko, jeg hverken ryger eller drikker så meget, altså. Ja, ja, ja. Det var nemlig det, han sagde. Og det var nemlig det, han blev kendt på, du ved. Han blev næsten kendt på at være en skorstensryger, en musiker, ikke? En musiker. Ja, ja, ja. Men altså, jeg prøver på at få nogle elementer fra alle mulige forskellige genrer, du ved, ikke? Lige lidt fra lidt, du ved, noget heavy metal til lidt kærlighedssang, sådan noget stille og roligt, lidt alternativ musik og lidt rock og pop, du ved, ikke? Det siges jo, at det mest populære genre blandt de unge i dag, det er den mest største målgruppe inden for musik, det er kærlighed. Og man kan sige jo, at de nummer, Tirsdags nummer der, det var jo rimelig langt. Ja, Tirsdag er væk. Ja, Tirsdag er væk, ja. Jamen, selve sangen, den var jo egentlig kun 7 minutter. Men det var også fordi, at mig og Katrine, vi vil jo gerne ligesom have det hele med, så at sige, ikke? Vores kærlighed, den er jo så stor, at vi ikke bare kan snitte det over, så at sige, vel? Vi er jo ikke Amarant Huxley, vel? Vi kapper jo ikke alle mulige ting over. Nej, han er lidt skør, Amarant Huxley, altså, jeg skal sige. Det hele, det handler jo om værdierne inden for musikken, wow. Ikke? Hvis man ikke har følelserne med, hvad fanden har man så? Det skal mærkes direkte ind fra hjertet, du. Og det skal også mærkes direkte fra næsen, ikke? Altså det der hvide pulver, det er jo perfekt, jo. Ja, ja, ja. Og det er der, hvor Christiane det også kommer ind i billedet, ikke? Fordi mange musikere, de tror jo, at hemmeligheden på at spille godt, det er via lidt sugerørs rusmidler, lufferi, så at sige. Ja. Men det er jo faktisk ikke sandt, jo. Det er jo, det er jo, det er jo, det er en myte, ikke? Det er en myte. Ja, ikke? Ja. Jamen, jeg vil sige tak for det lille interview. Jamen, velbekomme, velbekomme. Altså, det er jo egentlig også Donkeys hus, ikke? Ja, det, jeg har mødt forskellige karakterer i dag, skal vi sige. Jeg har både mødt russerne og Huxley, og så ham selv, Donkey selv. Han smutter så... Bortset fra, jeg kan ikke helt lide de andre. Jeg kan bedre lide Donkey, fordi at han kommer med den der sjove fynske accent, det du ved. Fordi at det... På den båd der. Jamen også en hvad var det nu han kaldte det? En bajer,
En bajer. En bajer, ja. Det tror jeg. Jeg kan ikke helt finde ud af det endnu. Så at sige, nej, det er alt for svært. Men vil du være åben for, at der flytter flere ind i huset her i fremtiden? Jeg hører lidt bestemt, af... Bestemt. Altså, vi har jo egentlig også Kenneth, men han er rejst til Skagen. Muligt for, at han kommer tilbage, eller? Det ved jeg ikke. Det var et eller andet med at obducere nogle hunde eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Jeg tror, det var en metafor eller sådan noget, der. Men vi så i hvert fald et par døde hunde sådan rundt omkring for et stykke tid siden, men det var jo lidt ligesom lige meget. Ja, det ser jeg gennem fingre med. Ja, altså, jeg kommer jo fra Høje Tostrup, ikke? Og der har vi jo set noget af det sygeste shit, ikke? Ja. Total vildt. Ja, jeg vil sige tak for besøget, og held og lykke med fremtiden, og med din sangnummer, så... Jo, tak. Er det en live-udsendelse, eller hvornår kommer det? Ja, det er ikke live-udsendelse, det er noget, der kommer på tidspunkt. Jeg kan ikke sige, hvornår. Det er en mediehemmelighed. Ja. Hvis du tænker over det her, ikke? Hvordan skal jeg kunne se programmet, hvis jeg ikke får nogen dato? Du kommer jo aldrig igen. Måske vil jeg komme igen. Det kan være, hvis du siger, at der kommer flere karakterer til, eller flere mennesker til, så kan der være, at jeg kommer igen. Den plads der, min ven, den må du tage med Donkey. Nu synes jeg, du skal tage din mikrofon, og så synes jeg, du skal tage dit ego, og så vil jeg gå. Jo, ja. Går også nu. Jeg er i gang med at flikke en g-string, så jeg kan få nogle af kvindernes ego. Det går. Ja, se, I kan godt lide det, ikke? Ja. Nå. Ha' det godt. Men, her er døren, jeg har låst op, og så er det bare auf Wiedersehen. Ja, jamen tak for besøget. Jamen, velbekomme da. Velbekomme. Her må der være en nuskøj ham der. Og snak sabligt af. Hold da kæft, mand. Hold kæft, det hus her, mand. Det kan jeg godt nok bruge i, der. Hvor er det? Nå, hvor fanden er ham Huxley henne? Ja, kan vi lige samme sted? Det går måske han er lidt super stadig, at det er det samme bullshit, han går med i med, at ja, vi ikke er perfekte og sådan noget der også. Nej, vil du? For fanden, mand. Hvor fanden bliver han af ham der, mand? Det kan ikke passe det der. Hvad siger I? Mads Kraften, hvad er det cool skøn? Der kommer han. Ham Huxley der, jeg lige, hvad fanden er for noget, mand? Ikke for noget vel, Emre Huxley, men hvad fanden er det for nogle karakter, eller der bor det hus her? Det er da helt åndssvagt, at de folk, der bor her. Hvad fanden har du lavet, mand? Jeg er alt for udmattet. Ja. Hun var fandme god. Jo, tak. Skal vi bare slutte af her? Nu er det min tur. Nu har du fået, hvad du skal have. Nu har min kære praktikant forhåbentlig gjort det ordentligt. Han har været ind og kigget lidt på, hvad skal man sige, de danske tragedier, så at sige, hvis vi kan indskrumpe det til Kertemindes tosanstalt. Sikkert nok. Men hvad det hedder, jeg håber, det var simpelthen alt for rapportagen, og jeg håber, du fik trykket en del med. Gjorde du det? Eller hvad? Selvfølgelig. Selvfølgelig? Selvfølgelig. Selvfølgelig. Hvor meget selvfølgelig? Det er prestige. Det vil sige, fuldt ud igennem. Og det kan jeg sådan set regne med? Altid. Godt, fordi ellers så hænger han over Københavns største skyskraber med et ræb om halsen. Så, nå. Men det var så alt for den her gang. Tusind tak skal I have. Så, værsgo. Så får du. Og nu skal vi tilbage til firmabilen. Og du ser på passagersædet den her gang. Fordi jeg trænger simpelthen til en efterknippe guffer. Så.